Det. Jeg sidder her sammen med Bente Kure og Leif Ernsten. Ernsten? Ja. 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 Der er ikke mange, der kan sige det, så det er okay. De skal jo være konferencier her på Vinterfestivalen 2015. Og jeg tror, de har glædet sig meget. Det har vi. Så det, nu går jeg i gang. Hvor mange år har I spillet musik, før I blev kendt? Det er jo et glidende overgang, sådan noget, for man bliver jo ikke kendt fra den ene dag til den anden. Det er der nogen, der bliver, når de kommer i fjernsynet. Men, og vi har ikke været specielt meget i fjernsynet. Men det er heller ikke det at blive kendt fra den ene dag til den anden. Det kommer man ikke til at leve af musikken over. Det gør man kun, fordi man spiller den ene koncert efter den anden, hvor der kommer, så kommer der måske 10 mennesker den første gang, de tager vennerne med den næste gang, og efterhånden som årene går, så får man så et stort publikum. Og så bliver man kendt på den måde. Sådan stille og roligt kendt, hvor man egentlig kender sit publikum rigtig godt. Og det ikke bare er fordi, at man lige har været i fjernsynet en enkelt aften, og så har folk glemt det 5 dage efter. Jeg har spillet, for mit vedkommende, jeg startede der omkring 12 år. Så der har været et stykke vej, så, og til igen, så er det noget, der sker gradvist, ikke? Så, ja. Hvornår fik I jeres musikalske gennembrud, og hvem spillede I sammen med dengang? Jamen, jeg tror, for mit vedkommende har det meget været sammen med Bente, men i forskellige sammenhænge. Fordi hvad gennembrud er jo mange ting, altså jeg... At blive kendt, altså det jeg tror, at vi begge to blev verdensberømte i Skagen, på Skagenfestivalen, ikke? Men det rækker jo ikke så langt ud til resten af Danmark, så, men der blev vi kendt, der kom vi igennem, og så breder det sig sådan langsomt, så kommer der flere og flere steder, og lige pludselig så er det altså blevet til noget, så men jeg tror, det var primært sammen med Bente, faktisk. Er I født i en musikalsk familie, og er der andre i jeres familie, der har spillet på musikinstrumenter? Jeg er født i en musikalsk familie på den måde, at det ikke er sådan professionelle musikere, jeg er født i. Men det er... min morfar, han var højskoleforstander. Og hele min familie har altid sunget, og jeg har en meget, meget stor familie. Alene det, at jeg har 25 fætre og kusiner på min mors side, og lige så mange på min fars side. Det fortæller jo lidt om, hvor stor en familie jeg har. Og alle har altid været enormt glade for at synge. Og så har jeg sunget i kor sammen med min mor i 10 år. Undervejs, som jeg blev mere og mere professionel musiker også. Så det er ikke fordi, det er sådan, at mine forældre har været professionelle musikere, men jeg er ud af en meget musisk familie, kan man godt sige. Hvad med dig? Jamen, det kan man jo sige, det er også, fordi min far, som faktisk er her lige ved siden af, han spillede guitar og mundharmonika, sunget og sørgede for, at jeg blev trukket med ind i et musikalsk univers, lige fra jeg var en lille dreng. Og det har jo smittet voldsomt af. Så jeg jo er blevet præget i allerhøjeste grad derfra, og så er jeg jo bundfødt og kvejet opdraget, og det er jeg ikke, men jeg har boet ude på landet som dreng, og hvor, når der var nogle fester i det lokale forsamlingshus, jamen, så var det altid spillemandsmusik, men der var de der traditionsdanse, som der var nogle bestemte nogen, de skulle være med der, fordi ellers så kunne de godt pakke sammen dem, der nu spillede, altså, fordi selvfølgelig skulle der være de tidens moderne ting, men ja. Okay. har I skrevet nogle sange, / melodier, og hvordan er I blevet inspireret til det? Jeg har skrevet rigtig mange sange, og det har jeg gjort lige siden, at jeg var teenager. Men især de sidste 10-15 år har jeg udviklet det med at skrive sange rigtig meget. Jeg skriver mange tekster, og jeg gør det på sådan en lidt finurlig måde, som jeg har lært mig til. Og sådan som det er blevet nu, så er jeg faktisk sådan, så jeg begynder at undervise andre i, hvordan man kan skrive en god tekst. Både sangtekster og alle mulige andre tekster. Så især vores seneste plade her, det er nok den. Vi har jo lige udgivet en ny CD, hvor der er rigtig mange af mine egne sange med. Så jo, vi skriver sange selv.
Og Leif, han komponerer jo også en melodi i ny og næ. Det gør han. Jeg skriver ikke tekster, men jeg laver nogle melodier. Og det er også repræsenteret på vores CD'er. Så. Og det er faktisk meget sjovt, når han skriver melodier, fordi det er ikke altid, han selv ved, han gør det. Så sidder han bare med harmonikaen og hygger sig, og så kan jeg godt høre, hov, nu spiller han da et eller andet, han ikke har spillet før. Og så skynder jeg mig lidt at tænde for båndoptageren. Og så har vi en ny melodi på banen. Ellers var de sikkert gået i glemmebogen, mange af dem, fordi det kommer bare sådan, det drysser lige ud af hænderne, så, der var en ny melodi, og så har gudskelov, hun optaget den. Så mange af de melodier, jeg har lavet, næsten alle sammen, de er opstået på den måde der, at hey, den var da god, den må jeg lære, og så har jeg så lært den bagefter. Så, ja. Okay. Hvor optræder I henne, og hvor mest hyppigt? Vi optræder over hele landet og i alle mulige forskellige sammenhænge. Vi har spillet i foreninger og forsamlingshuse og spillesteder og pensionistklubber. Og en overgang lavede vi rigtig mange skolekoncerter for børn. Og jamen, der er næsten ikke den sammenhæng, vi ikke har spillet i. Vi har også nogle gange spillet på byfester og krammermarkeder og sådan noget, men det er ikke så meget. Det vi spiller, det er, vi kalder det, hold mund og høre efter koncerter. Og det vil sige, at det er jo tit, at det kræver, at der er en vis ro, når vi spiller, ikke? Så folk kan sætte sig ned og lytte til det. De seneste år, der har vi også begyndt at lave rigtig mange kirkekoncerter, og det holder vi rigtig meget af. Der er sådan en helt speciel højtidsstemning i en kirke, uanset hvilken årsag man går ind i den af. Så det er noget, vi virkelig sætter pris på, at lave de der kirkekoncerter. Ja. Har I kontakt med nogle af jeres musikvenner udover festivalen? Jamen det har vi jo. Altså man kan sige, Danmark er et lille land. Så alle vi musikere, vi ses jo på kryds og tværs på forskellige steder, ikke? Men det er jo mest festivalerne, hvor vi alle sammen er til stede på én gang, og hvor vi har mulighed for at snakke sammen på kryds og tværs. Fordi altså, ellers så står vi, en står i Sønder Omme, og en anden står i Vejle, og en står i København, ikke? Altså, så får vi jo ikke rigtig mulighed for at ses så meget. Så er der selvfølgelig nogen, der får nogle spændende projekter en gang imellem og siger, kan du ikke lige komme, jeg har en idé, kunne vi lave det her det sammen? Så sker der lidt på kryds og tværs. Men altså, det er jo mest stævner, festivaler og sådan noget, hvor der kommer vi alle sammen på én gang, og så kan man sludre sammen. Der bliver lidt tid til over som regel. Man kan godt sige, at venskaber inden for musikkens verden, det er noget helt specielt. Fordi de venner, som vi har derhjemme, det er jo nogle mennesker, som vi ser jævnligt, og hvor man sådan følger med i hinandens hverdagsliv. Det gør vi ikke, når vi med vores musikalske venner. Men omvendt, så mødes man også, når man mødes med hinanden i musikken, så mødes man på så dybt et sted inden i en selv. Så de venskaber, de kommer til at fylde næsten lige så meget, som de venner, man har i det daglige liv. Og det er en helt speciel gave, man får, når man er musiker. Hvor kan man høre jer, hvis I skal optræde? Jamen, det kan man ved at ringe til os. Der er mange musikere, de har sådan en manager, som man skal ringe til. Men vi er vores egen manager. Så det er bare at ringe til os. Og hvis man går ind på vores hjemmeside, den hedder 3W'er, og så hedder den bare Bender & Leif. Det er så nemt at finde ud af. .dk selvfølgelig, ikke? Og der står telefonnummeret. Der er det bare at ringe op, eller også sende os en mail. Så kommer vi glad og gerne ud og spiller. Det var det sidste spørgsmål. Så vil jeg sige mange tak for det, I lige stillede jer til rådighed og fortalte utroligt meget om det der med musikken og hvordan livet det faktisk er som musiker og derefter. Mange tak. Selv tak.